Intet imod den smerte, jeg har inde i. Den lille dreng. Det var min lillebror. Den lillebror, jeg aldrig får tilbage igen. Hvordan skal jeg nogensinde tilgive dig? Jamen, altså, vi var pumpet med stoffer, og jeg halvdelen af tiden, der vidste jeg slet ikke, hvad det var, jeg lavede. Det eneste, jeg kan huske, det var en stemme, som sagde, red dig selv, red dig selv, tænk ikke på andre, bare red dig selv. Red dig selv, red dig selv. Red dig selv. Det var det, jeg sagde. Det skulle jeg aldrig have sagt. Han var uskyldig, og det ved jeg godt. Men vi var under pres. Presset imod vores egen vilje. Tvunget til at kæmpe imod hinanden. Vi var bare børn. Ja, vi var bare børn. Børn, der flygtede med ild i ryggen. Børn, der løb over døde mennesker. Børn med blod på hænderne.
Vi har jo alle mistet. Noget vi har lært. Du slog mine forældre ihjel. Du sagde, jeg skulle redde mig selv. Du tog min fremtid. Du brændte mit hus ned. Du tog min lillebror fra mig. Du lod mig aldrig tale. Borgerkrigen i Sierra Leone er blevet betegnet som en af de mest grusomme krige i verden, på grund af den omfattende vold mod civilbefolkningen. Borgerkrigen ødelagde infrastrukturen og førte til, at uddannede borgere forlod siden. Tusinder af børn blev taget til fange af AUF. Hvis de ikke gik i kamp, blev de brugt som sexslaver eller til at gøre mad og våben. Studerende kan børnene ikke være narkotika, men børn kan bare lade skære på eller få Sierra Leone er verdens tredje fattigste land. Over 70% af befolkningen lever for 1200 om dagen. 69% af befolkningen er analfabeter. Gennemsnitslevealderen er ca. 40 år. I Sierra Leone dør der 5. barn, inden det når 5. år. Men Fake 31 uddanner fredsambassadør i alle aldre. Fake 31 bruger fodbold til at forene den konfliktramte befolkning. Fake 31 skaber mulighed for at børn kan deres ret til at lege. Det er før det går mission at skabe verden, hvor alle børn er frie. Det handler om menneskers rettigheder.
Thank you.